Jeg vil byde velkommen til programmet Naturligvis. Og i dag har jeg besøg af Tislerne, en dansk cancerpatientforening. Og velkommen til dig, Maj Nielsen, formand for foreningen. Mange tak. Vi skal høre din personlige historie, men allerførst skal vi lige vide lidt om, hvad er Tislerne? Kræftforeningen Tislerne, det er en patientforening af uafhængige, nysgerrige cancerpatienter, som selv tager ansvar for deres eget liv. Nogle gange stiller tvivlende spørgsmål ved den behandling, man bliver tilbudt. Vi laver rigtig mange ting i Tislerne. Vi laver selvhjælpskurser. At op til 3 dages varighed. Så har vi nogle lokalkredse rundt omkring i landet, hvor vi laver foredrag og prøver at bibringe patienterne nogle redskaber til, hvad de selv kan gøre for deres egen situation. Okay. Der findes jo også den her kræftens bekæmpelse. Hvad er forskellen på patientforeningen Tislerne og kræftens bekæmpelse? Tislerne, vi er ledet og drevet af frivillige. Der er ikke nogen lønnet personale i Tislerne. Der er ingen indflydelse af medicinalvareindustri, læger, sundhedsstyrelse eller noget andet. Det er patienterne, der bestemmer. Vi har faktisk rigtig mange støttemedlemmer i foreningen. Men støttemedlemmer, selvom de skal betale de samme 225 kroner i kontingent om året, så er de ikke stemmeret på vores generalforsamling. Det er kun patientmedlemmer, der har stemmeret. Okay. Og Carsten Vagn Hansen, den gamle radiodoktor, udtalte på et tidspunkt, at Tislerne nok var en af de få helt rigtige patientforeninger, der er i Danmark, fordi vi netop ikke er styret af læger og medicinalvejeindustri. Okay. Kan du ellers ridse et par forskelle op sådan på jer og kræftens bekæmpelse? Vi støtter patienterne i deres valg af behandling, eller fravalg af behandling. I Danmark der er det jo sådan, at cancerpatienter de bliver puttet ind i et eller andet pakkesystem, som Sundhedsstyrelsen har skruet sammen med medicinalvareindustrien og lægerne. Det er ikke altid det, der er den bedste løsning for patienten. Så I går lidt bredere ud? I tager også det, vi kalder det komplementære eller alternative med? Det gør vi. Vægter I også behandlinger i udlandet? Ja, altså vi er der for at hjælpe patienterne. Mm-hmm. Og vi hjælper patienterne i deres situation så godt som vi kan, og også hvad patienten selv tror på. Altså det er meget med, hvad er godt. Det er ikke sikkert, det der er godt for den ene er godt for den anden. Nej. Og mennesker er forskellige, og mennesker tager også imod behandling på forskellige vis. Og det er så det, vi støtter dem i. Og når folk ringer til os, vi har rigtig mange, der ringer. Vi har Tisselinjen, hvor patienter de kan ringe ind. Og det er kun en cancerpatient, de kommer til at snakke med. Okay. Eller i hvert fald en, der har været der. En, der måske har overstået sin sygdom, ikke? Ja. Men som selv har været i situationen. Og der kan man også ringe anonymt. Og der har vi rigtig mange patienter, der ringer, også pårørende, der ringer og spørger, nu har vi været igennem alt muligt mærkeligt i det etablerede sundhedsvæsen, og nu har de opgivet os. Og nu har de sagt, at vi skal gå hjem og gøre vores testamente klart. Ja. Og så er det, vi kommer ind, og så prøver vi at vurdere. Jeg vil sige, en gang om ugen, så hjælper jeg en patient til succesfuld behandling i udlandet. Dejligt. Så jeg akkumulerer sådan en stor viden af muligheder inden for forskellige cancertyper. Hvad har virket i forskellige sammenhænge? Altså har I ligesom samlet noget viden omkring det? Fordi der er jo ligesom nogle, i dag skal vi også høre om nogle gode, positive forløb, både dit og to mere. Ja. Den information, den viden, der er samlet på grund af de gode resultater, der er opnået, den kan man jo også øve sig af til andre. Det er lige præcis det, vi gør, ikke? Og den sætter vi jo i system, ikke? Vi har faktisk omkring 35, vi får hele tiden flere kontaktpersoner, som sidder inde med en specifik viden om et eller andet, relateret til det, de selv har gennemlevet. Yeah. Og det vil sige, at hvis du som patient ringer til Tislinjen og spørger om et eller andet, så har vi nærmest sådan et skema, det er sat op i skematisk form, at vi kan henvise, du kan prøve at ringe til hende eller til ham, og så kan du spørge. Peter, som kommer senere i udsendelsen, han ved rigtig meget om Johanne Budvik-kuren, ikke? Og der er nogen, der har læst om den, så er det ham, vi henviser til. Mm. Er det behandling i udlandet, så er det mig, der den ryger til. Okay. Og sådan er vi specifikke. Ja, jeg skal lige høre dig, får I nogle former for tilskud nogle steder fra? Vi er alle sammen frivillige arbejdende. Der er ikke nogen lønnet personale i Tislerne, vil jeg skynde mig at sige. Nej. Men vi får tips og lottomidler, og det er dem, vi bruger til at lave de her selvhjælpskurser.
Vi har sådan nogle 3-dages selvhjælpskurser. Der er måske mange, der har hørt om Kræftens Bekæmpelse. De har haft Dallon over på Fyn, som er et rehabiliteringscenter. Det her år gav man til regionerne her sidste år, og nu lukker og slukker det her per juni. Så der er ikke noget rehabilitering af cancerpatienter i Danmark faktisk. Okay. Og der tilbyder vi sådan nogle 3-dages kurser. Og det bruger vi de der tips- og lottomidler med. Det vil sige, at folk de betaler 500 kroner for at deltage i 3 dage med fuld forplejning og overnatning og super underviser og hvad vi ellers kan gøre. Af alle mulige forskellige arter. Fantastisk. Kunne jeg godt tænke mig, Maj, hvis vi kunne gå over til din personlige historie omkring cancer. Du har haft cancer ved lever- og galdeområdet. Ja. Kunne du ikke prøve at rise din historie op forløbet? Ligesom ganske kort i 2008, så får jeg konstateret lever- og gallevejscancer. Jeg havde en tumor på 6,5 cm på lever- og gallevej, og så havde jeg en metastase på 1,5 cm, der sad noget lever. Der planlagde de så i Odense at fjerne 75% af min lever, og så regnede de med, at jeg kunne blive kræftfri. Og jeg endte faktisk på operationsbordet, de skar mig op og tog det hele ud og kiggede på, og så lagde de det tilbage igen, og så sendte de mig hjem som terminalpatient. Man forventede levetid på 3-12 måneder. Og så tænkte jeg, at det var lidt tidligt, når jeg var 52, og så skulle stille træskoene. Ja. Og så søgte jeg alle mulige steder, og jeg fandt nålen i høstakken, og der var en patient, der guidede mig til Berlin Universitetshospital. Okay, så du valgte simpelthen selv at scanne, hvad der er andre muligheder uden for Danmark, efter du havde fået deres, hvad de kunne tilbyde? Jeg søgte selvfølgelig også rigtig meget på nettet, og fandt mange forskellige ting, og jeg fandt også Thomas Vogel nede i Frankfurt, som hjælper rigtig, rigtig, rigtig mange patienter, okay, og som vi også henviser rigtig mange til. Mm-hmm. Men jeg kom til Berlin og blev opereret, og jeg blev radikalt opereret, hvilket vil sige, at resektionsafstand og sådan noget, det er sådan, som det skal være. Og det forstår folk ikke, tror jeg. Hvad betyder det? Radikalt opereret, det vil sige, at man er så sikker, som man nu kan være på, at al kræften er fjernet. Super. Og jeg har heller aldrig haft noget tegn sidenhen. Det er jo snart 7 år siden. Ja, det er dejligt. Og normalt er det en hurtig spredende cancer, så hvis jeg havde fået tilbagefald, så havde jeg fået det for mange år siden. Ja. Og siden den tid, der har jeg faktisk hjulpet et utal af patienter til udlandet. Mm-hmm. Ikke kun til Berlin, men Berlin det er lige præcis, det er Europas største universitetshospital. De kan rigtig mange ting, men lige præcis lever og cancer, det er det speciale i Europa. Det er de dygtige til. Ja, det er de rigtig dygtige til. Nå. Jeg vil lige sige, at jeg kæmpede min sag. Jeg måtte jo også kæmpe for at komme hjem, når jeg skulle kontrolscannes, og det er ikke altid så let. Men jeg tror, lægerne herhjemme håber, at de bliver mere åbne over for de ting, som folk gør selv. Så du havde problemer med at komme ind i systemet igen, efter du havde været dernede? Altså ja, de var ikke helt glade for det. Okay, men det lykkedes alligevel. Ja. Så det har du fået. Og så slåsset for min ret, fordi det er jo dyrt at blive behandlet. Det koster ca. 300.000 at blive opereret. Okay. Og det har jeg så brugt 6 år af mit liv til at kæmpe om, og det fik jeg medhold i sidste år. Du brugte 6 år til at kæmpe om hvad? Om min ret til, at jeg burde have været henvist. Og hvis jeg var blevet henvist, så havde de også betalt. Ja. Og det fik jeg medhold i sidste år, efter 2.600 sider sagsakter og patientforsikring og patientombud og retslægeråd, og jeg ved ikke hvad. En voldsom kamp. Ah, for pokker. Ja. Men det har så resulteret i, at Nancy, som lige var nede og blive opereret her omkring årsskiftet, hun fik flux sin refusion eller sine udgifter dækket, da hun kom hjem. Så min sag, den har dannet en eller anden form for præcedens. Ja. Ja, det er positivt. Men altså, så bliver du stadigvæk tjekket herhjemme? Ja. Ja. Og det er positivt. Der er ikke noget? Der er ikke noget. Jeg bliver tjekket en gang om året. De seneste år er jeg kun blevet ultralydsscannet. Hvad gør du så i dag? Gør du nogle specielle ting for at holde strukturen? Har du ændret din kost? Tager du nogle specielle tilskud eller andre ting? Det er jo en af de sjove ting. Ikke? Jeg var meget, autoritetstro, da jeg blev syg. Jeg har aldrig været syg. Og jeg tænkte, om det der læger, det har de forstand på. Og man undrer sig, når folk bliver syge og får cancer og kommer ind på sygehuset og bliver behandlet. Og så når man sender dem hjem, så siger de, skal vi lave noget om på vores liv? Mm. Nej, går du hjem og lever, ligesom du altid har gjort? Mm. Det var sådan set det, de blev syge af. Ikke? Og der har jeg med alt det, jeg har læst og al den viden, jeg har fået igennem tislerne. Vi har en fantastisk hjemmeside, hvor I kan finde rigtig mange gode oplysninger. Vi udgiver også et super godt blad, hvor vi prøver at belyse en masse gode ting. Så jeg lever helt anderledes. Jeg drikker ikke så meget alkohol. Jeg holder op med at ryge.
Jeg spiser sundt, jeg spiser økologisk. Jeg er ikke fanatiker, men du tager hensyn til det, og leveren er selvfølgelig præcis, også den store kemiker, så den skal, den skal værnes lidt om. Ja, specielt medicin og alkohol, det, ja, klart, det, det er ikke så godt. Det er ikke så godt, nej. Så du er erklæret rask i dag, og det har du holdt i 7 år. Ja. Fantastisk. Super god historie. Tusind tak, fordi du kom og fortalte om det. Jeg synes, det er så dejligt med sådan en positiv historie. Der er mange veje til Rom. Og man bliver helt høj hver gang, man hører. Jeg kan lige slutte af med, i går der blev jeg ringet op af ægtefællen til en patient. Og så sagde han, du kan nok ikke huske mig, men vi snakkede sammen for en måned siden, og vi har lige fået beskeden, at min hustru hun bliver opereret hernede på fredag. Og det gør de ikke, hvis ikke de tror, de kan helbrede. Nej, hvor er det godt. Så. Fantastisk. Tak skal du have, Maja. Tak for din historie. Velkommen Peter Købke og Sissel Katrine Tevik. I har begge to været igennem, eller delvis igennem, et cancerforløb med positivt resultat. Så Peter, jeg kunne godt tænke mig, hvis vi ligger ud af dig, og vi hører dit forløb. Prøv at riste dit billede op. Ja. Jeg fik konstateret prostatakræft i 2007, i starten af 2007. Og det har spredt sig til hele skrevet. Altså hoften, lårben, ryggen, venstre skulder og venstre overarm, plus et par store tumorer indvendigt. Og jeg har jo en bror, som døde af kræft, og min far døde af kræft, og jeg så, hvad kemoen det gjorde. Så jeg valgte kemoen fra. Okay, ja. Et halvt år efter, jeg har fået konstateret, fik jeg at vide, at det har spredt sig for meget, at det kunne ikke gøre noget ved. Så tog vi på en bustur til Toscana og mødte en, der var ansat på en privatklinik. Og hun fortalte ikke også, at jeg kunne få store doser C-vitamin i drop, ikke? Og det ville kunne give mig noget tid. Ikke? Også til, Og så ude ved, på en klinik her i Aarhus, hvor jeg fik store doser C-vitamin i drop, var der en dame, der havde 3 sider med, der omhandlede Budvik-kuren. Okay, hvad er Budvik-kuren? Og Budvik-kuren, det er en tysk læge, der opfandt den helt tilbage i 1952. Hun var blodspecialist, plus hun også fysik og kemi, havde hun doktorgrad i. Hun fandt ud af, at kræftpatienter, de mangler et stof i blodet, og det kunne man få ved at spise 2 simple fødevarer. Hørfrøolie og hytost, los kvark. Jeg er så senere gået over til at skyre, men det har den samme effekt. Men det skal blandes sammen, så det får en cremes konsistens. Og det skal man spise 2 gange om dagen. Så. Og det går ind, ikke også? Og hørfrøolie, det er for mange det er lidt overraskende, tror jeg. Hørfrøolie og hytteost, som blandes. Ja. Som ligesom. Og det skal netop blandes med, der er 3 produkter, du kan bruge. Du kan bruge skyr, du kan bruge hytteost, du kan bruge kvark. Og det indeholder et svovlholdigt aminosyre, som i kombination med hørfrøolien giver den effekt, at det går ind og giver ilt til kræftcellerne, så omdanner kræftcellerne til raske celler. Okay. Og ifølge Johanna Budvik, så skal man leve efter den kur i minimum 3 år, før man kan begynde at slække det. Og nu har jeg gjort det i 8 år. Okay. Så det gør du hver dag? Så spiser du sådan en portion hver dag? Ja, altså min morgenmad, ikke også? Ja. Altså, der tager jeg 6 skefler skyr og 4 skefler hørfrøolie og 2 skefler vand. Og så rører jeg det sammen med en ske. Okay. Det skal ikke blindes, bare med en ske rundt? Nej, hvis du bruger hytteost, så skal du bruge en stavblender. Ja. Så kan du ikke gøre det. Nej. Men ved at bruge skyer, som jeg har gjort i sidste års tid, ikke, også, så behøver du ikke bruge stavblenderen. Men det er vigtigt, at det bliver blandet til en creme konsistens, så der ikke er stående olie i blandingen, som også ifølge Johanna Budvik. Okay. Spændende. Har du taget andre ting så? Du nævnte, du har fået C-vitamin drops, det vil sige store mængder C-vitamin direkte ned i arterien. Ja. Men ud over det, har du så også gjort? Ja, så har jeg fået varmebehandling af prostata. Ja. Ikke, fordi jeg havde problemer med min vandladning. Ja. Og varmebehandlingen, det er kun bruges til kræft, altså prostatakræftpatienter. Ja, hvad er det for noget varmebehandling? Det er ikke en varmepude, men nej, hvad er det ellers? Det er et elektrode, du får op igen urinrøret og direkte op i prostata. Okay. Så er du koblet til sådan en stor computer, hvor han kan så styre temperaturen. Der ligger imellem 48 til 52 grader. Hvor får du det gjort henne? Det har jeg fået gjort på en klinik i København. Okay. Men i Tyskland er det normal behandling, men der er ikke noget, altså det er noget, du selv skal betale. Det koster ca. 30.000 for 2 behandlinger. Okay, hvor mange skal man have? Jeg har fået 2, ja, ja. Og det har løst mit problem. Fantastisk.
Du nævnte også noget til mig, noget om bikarbonat, også var vigtigt i forbindelse med det her. Det er noget nyt, der er kommet. Det er nogle amerikanske læger, der har fundet ud af det, at man kan forstærke Buttwig-kuren ved at tage bikarbonat, og det kan man købe i helsekostbutikker. Ja. Man kommer sådan en teskefuld i sådan et glas vand, og så kommer man lunken vand i, så rører man det op, ikke? Og så er det opløst, og så er en spiseskefuld citronsaft i. Og så drikker man det i små slurke, inden man spiser Buttwig-blandingen. Hvis man har meget kræft, så er det 2 gange om dagen. Altså, jeg bruger kun 1 gang om dagen, men nu har jeg også spist et Buttwig-kuren i mange år. Ja, ja. Hvilken overlevelsesprocent er der hæftet på den her Buttwig-kur? Den er faktisk ret høj. Dengang lægen Johanne Buttwig selv behandlede en periode på 50 år, havde hun helbredet på 90%. Hold da op, 90%? Ja, og det er temmelig meget. Ja, det er jo. Over næsten utrolig meget i forhold til, hvad vi ellers hører omkring cancer i Danmark. Det er jo overvældende. Jamen, det er overvældende. Men så kan man godt spørge sig selv, hvorfor er det ikke mere kendt? Okay. Det gør vi jo godt. Ja, det kan Ja. Hvordan har du det i dag så? Jeg har det rigtig godt. Ja, du ser også ud til at have det rigtig, rigtig godt. Og arbejder stadigvæk. Gør du det? Ja. Fantastisk. Så du er for længst erklæret rask og... Nu har jeg ikke været ved lægen i 3 år, ikke også? Hvad siger man fra officiel side, at du ligesom har fundet en tredje vej her? Kommenterer man det? Siger man, hold da op, der kan vi virkelig lære noget? Altså, jeg har også fået at vide fra læger, at jeg er en værd særlig at sige en tro. Men Johanne Buttwig ikke også havde så stor en helbredsprocent, ikke også? Jo. Og blev indstillet til Nobelprisen 7 gange. Man bliver altså ikke indstillet til Nobelprisen 7 gange. Nobelprisen 7 gange, ja. Hvis det ikke er noget, der virker. Nej. Sådan. Men årsagen til, at hun ikke fik den, det er, fordi det kræver ingen medicin. Altså, jeg er jo aldrig på apoteket. Nej, præcis. Fantastisk. Ja. Ej, hvor spændende. En rigtig god information, synes jeg, Peter. Ja. Positivt. God, så. Ja, hvor er det godt. Man skal også leve meget af plantestoffer, altså det er helt så vidt at holde et basisk miljø i kroppen. Ja, et basisk miljø. Ikke for meget syredannende. Nej, lige præcis. Altså ifølge Johanne Buttwig, så var det ingen kød, ingen sukker og ingen stivelse. Nej. Og det skal man leve det i minimum 3 år, før man kan begynde at slække lidt. Ja. Efter de 3 år, ikke også, så kan det. Men har man kræft af spredning, så kan man aldrig forlade det. Nej, så holder man den. Det er jo heller ikke noget problem. Nej. Peter? Tusind tak skal du have. Fantastisk spændende. Tak for din historie. Ja, så går vi over til dig, Sissel, og vi gerne høre din historie. Du har haft brystcancer, og det havde spredt sig til lymfen, og det var det i 2014? Den 2. januar 2014. Fik du det konstateret? Ja, fik jeg diagnosen. Der fik du diagnosen. Ja. Prøv at fortælle din historie. Jamen, den 13. december 2013, der registrerer jeg en knude i mit højre bryst ved fysisk berøring. Ja. Og med det samme, så ved jeg, at det relaterer til et følelsesmæssigt maratonår. En rutsjebane, hvor det har været temmelig kaotisk i privatlivet. Og jeg ved også samtidig, at det handler om sjælens selvvalgte livslektier. Og det er en længere historie, men det i forhold til den bevidsthed og indsigt, jeg har på det daværende tidspunkt. Jeg googler med det samme brystcancer som healing og kommer ind på et link til German New Medicine, som beskriver, hvorledes Dr. Harmer han i slutningen af 70'erne forsker sig frem til, at der bagved enhver cancertilstand ligger et følelsesmæssigt konfliktchok, og som, kan man sige, hvor der er en proces, et biologisk program, som hvis man lader det gennemleve, faktisk ikke behøver at hæmmes eller fjernes udefra. Okay. Og med den indsigt, der går jeg så til samtale den 2. januar 2014 og får diagnosen cancertumor med spredning til en lymfe, cancertumor i invasiv vækst, ovenikøbet med spredning til en lymfeknude i højre armhule. Mm-hmm. Og jeg skal allerede opereres den 14. januar ifølge hospitalets plan, og der skal jeg så have fjernet den her knude, formodentlig hele brystet, da det ellers ville være for besværligt at ommøblere, og samtlige lymfeknuder i højre armhule, samtidig med stråler og kemo. Og jeg takker pænt nej. Du sagde nej tak? Ja. Og okay. Det gjorde jeg i indre fred og tillid til at gå med min indre natur. Okay. Hvad gjorde du i stedet? Jeg gjorde det, at jeg arbejdede med det følelsesmæssige kan man sige, temaer, konflikttemaer,
som jeg var meget bevidst om, hvad handlede om, og som fuldstændig spejlede den forskning, som jeg ikke tilfældigvis er blevet lidt til. Mm. Og derudover, så nærer jeg min livskraft. Fordi at det handler... Det? Ja, nærer livskraften, det er, kan man sige, vores indre bankkonto, vores overskudslæme, som egentlig er det, at vi er i stand til at trække vejret. Sådan som jeg oplever det, er det ikke vores fysiske symptomer, udtryk, vi dør af, det er manglende eller drænet livskraft. Så den er i sagens natur livsvigtig at nære. Det betyder ikke, at det er forkert at modtage behandling osv., fordi der er lige så mange indre sandheder, som der er sjæle på jord, og vi har alle sammen hver vores vej, og vi skal gå den vej, vi hver især skal. Ja. Jeg gik med og går med den indre natur okay. og nærer min livskraft. Hvordan er det gået med det er jo kort periode. Ja. Hvordan er det gået med knuden? Jamen, knuden i brystet, den var allerede væk i slutningen af marts 2014. Ja. Det er tankevækkende. Og du har ikke gjort noget? Du har ikke gjort andet end at bearbejde dine følelser, kan man sige næsten? Ja, jeg har forholdt mig bevidst til det bagvedliggende. Den visdom, som jeg så betegner det som. Og så har jeg næret min livskraft ved at indtage det, der taler til mig, og ved at lede mig ind i situationer, hvor jeg kan nære den tillidstilstand, som jeg hele tiden har været i, og som har gjort, at dørene på OH er åbnet på det vis, det er gjort, så vi nu samarbejder, har gjort det fra starten, samarbejder ved, at de følger mig. De følger dig? Ja. Og muligvis også i forskningsøje med, når man kan sige, de... Ja, jeg skal lige høre dig med lymfen. Hvor er vi der? Altså nu er det væk i brystet. Det er fantastisk. Ja, og det er jo sådan, ifølge German New Medicine, som jo spejler den indsigt, jeg også har, at der er altså det, vi betegner metastasier, ikke er spredning. Det er nye konflikt. Det er andre konflikt, følelsesmæssige konflikttemaer. Okay. Og det viser det sig jo også ved, at jeg er nu i healingsfasen med lymfeknuden. Så den er, fordi der har været et cellesvind i konfliktfasen, sker der nu en cellevækst, så den hæver lidt. Ja. Og hver gang jeg er bevidst om det følelsesmæssige bagvedliggende temaer, og står midt i det og forholder mig bevidst i det og aktiv, så kan jeg mærke, at der heles, så vokser den lidt. Hold da op, det er bagvendt for mange, ikke? Fordi de fleste vil blive meget forskrækket. Jo. Det er fuldstændig korrekt. Ja. Og det er ofte i healingsfasen, vi fjerner det, som egentlig er raskheds symptomer. Jeg skal lige høre dig. Den viden, hvis man vil vide mere om det, så kan man gå ind på Google German New Medicine, Dr. Hammer. Der er også nogen, der kender en anden version, som hedder metamedicin, som er lidt i samme afdeling. Det bygger på Hammers biologiske program. German New Medicine er bare, kan man sige, der går man direkte til kilden. Og der er en dybere, du får nogle dybere liggende informationer. Ja, præcis. Ej, hvor er det positivt, hvor er det spændende. Og spændende, altså forskellige veje, skaber så fantastiske resultater. Ja. Hvor kan man søge sådan relevante oplysninger om cancer i det hele taget? Det er jo så mangfoldigt. Det er jo også en lille smule forvirrende, for der er så mange ting, man kan gøre. Hvor kan man søge nye informationer? Det kan man da gøre ind for eksempel på Tislernes hjemmeside for mit vedkommende. Ja. Der ligger al information om Budvik-kuren. Ja. Det og to videoer, og man kan se, der ligger også derinde. Og jeg var med i Knæk Cancer over 2013. Så det ligger på Tislernes hjemmeside, der hedder Tislerne.dk? Ja, under Budvik-kuren. Ja, under Budvik-kuren. Ja. Ja. Hvis nu, Sissel, du skulle give et godt råd her til allersidst, hvis folk de får konstateret cancer, et kort råd, hvad vil du give? Gå din vej. Mærk efter, hvad er det, du skal. Fordi der er ikke noget, der er rigtigt og forkert i forhold til veje at gå. Skal du behandles, så skal du behandles. Og hvilken form, det er fuldstændig ud fra der, hvor du er. Fantastisk. Ja. Super. Hvor er det positivt. Dejligt. Tak fordi I kom og fortalte jeres historier. Selv tak. Og med disse ord vil jeg sige, tusind tak for at være med, og pas godt på jer selv.